Jeg skal lige have den her lidt ned. Nå, oktober er kommet, og året går snart på held. For mig har det her første år i Folketinget bragt virkelig meget med sig. Og en af de ting er den fulde oplevelse af, hvor mange regler og krav, vi har bygget op omkring os selv i Danmark. Hjemmeplejen har sat minuttider på toiletbesøg for de borgere, som de hjælper. 5 minutter er gennemsnittet. Nogle steder er det 2 minutter. Vi har kontorstolestandarder. Vi har hækkestandarder. Mange regler, der på en eller anden måde har været omkring os herinde. Og vi kan ryste lidt på hovedet af afstandskrav til skrivebord. Men når det kommer til den enkelte borger, eller når det kommer til den grønne omstilling, så skal tossede regler og hensyn være pist væk. Det er det dog på ingen måde. I 2016 der søgte Hofer tilladelse til at opstille havvindmøller i et område i Øresund. De fik grønt lys, og 100.000 vis af danske hjem kunne se frem til at tænde lyset med grøn ampere. Siden er det gået op og ned, og primært ned. Senest er man blevet usikre på flagermusens trækvaner, som måske har lagt nye ruter. Altså, vi ved det ikke, om den overhovedet har ændret vaner, men alt sættes i bero, indtil det er opklaret. Tiden går, og lige nu er det usikkert, hvornår de møller overhovedet kommer op. Vindmøller uden for Aarhus har været på vej siden 2008 og er blevet droppet. Det 15 års grønt arbejde tabt på gulvet på grund af debatmøder, temagruppemøder, høringer, klager og ankesager. 3 vindmøller har været 12 år undervejs omkring Skovtårnet i Næstved, fordi man tror, at det vil ødelægge turisternes oplevelse. Og i mellemtiden så har Tyskland godkendt 4.000 megawatt i landvindmøller. Og hvis man skal gøre megawatten en lille smule mere menneskeligt, så svarer det til ca. 9 milliarder varme brusebade. Altså selvfølgelig afhængig af, hvor lang tid man er i bad. Og det kunne også gøres op i kopper kaffe, og der svarer det til ca. 130 milliarder kopper kaffe. Det er rigtig, rigtig, rigtig meget grøn energi. Og det har de altså klaret fra januar til oktober. Og når jeg lige om lidt går ned af den her talerstol, så kan det jo være, at de har fået endnu mere i hus. Det er resultatet af et tysk system, der har vendt ketchupflasken på hovedet, og ikke bare trummet en lille smule i bunden, men altså virkelig dunket til. Og på de 10 måneder, der har de banket mere ud af flasken, end vi har på 10 år. Og det har de været i stand til, fordi de har løsrevet sig fra uendelige klagegange, papirarbejde og lokale godkendelsesprocesser, der førhen holdt dem tilbage. Papirarbejde og godkendelsesprocesser, som lige nu fængsler 1.000 danske vindmøller i kommunale processer. Det går for langsomt. Og imens forsamlingshusene og den lokale naturfredningsforening stejler over forslaget til en vindmølle i området, så har Indien færdiggjort 2 solcelleparker på størrelser med mellemstore fynske øer. Holland har søsat en ny type Søborgen solcellepark, der gør solcelleproduktionen 40% mere effektiv. Et israelsk firma de har simpelthen opfundet solceller på stylter, som kan stå hen over afgrøderne uden at skygge for dem. Altså helt alvorligt. Hvis den grønne omstilling endeligt skal gå fra noget, vi taler om, til noget, som vi gør noget ved, så bliver vi nødt til at kigge på hinanden og gøre os nogle vigtige valg. Skal vi begynde at acceptere, at vi ikke altid både kan få mere miljø, natur, vindmøller og solceller på en og samme tid? Hvor meget må hensynet til de flagermus eller spidsmus, der potentielt er til stede, bremse den grønne omstilling? For sandheden er bare, at mus, muldvarper og regnorm, de vil blive påvirket, når jorden omkring grønne anlæg den graves op. Den bløde havbund vil for en stund blive påvirket af oprettelsen af havvindmølleparker. Biodiversitet og grøn omstilling er i et skæbnefællesskab. Men nogle gange så kommer det måske på bekostning af hinanden. Desværre. Det er en hård erkendelse, men en vigtig en. Og det er en erkendelse, som rigtig, rigtig mange af os bliver nødt til at komme til. Som en selvmodsigelse fra en eller anden dystopisk fremtid, så elsker vi danskere tanken om vindmøller, så længe vi bare ikke har dem som nabo.
Men hvorfor det? Hvorfor fremkalder en kornmark skønsang og prosa, imens solenergiparker får øgenavne som solcelleørkner? Hvorfor ser vi vindmøller som en torn i øjet, frem for et stolt monument over en grønnere fremtid? Vi kommer ingen vejen, hvis ikke vi indser, at den grønne omstilling med sin hvide glasfiber og aluminium også er smuk. Eller altså i det mindste en tilvænnet skønhed. Havde Øenslager stadig været iblandt os, så håber jeg, at han havde skrevet om solcelleblik og havvindmøllesus, lige så vel som brede bøge og salten Østerstrand. Folkens, den grønne fremtid, den kan ses, og den fylder i landskabet, og det må den godt. Vindmøller, de påvirker udsigten fra sommerhusets terrasse. Men de gør også, at morgenkaffen, den brygges på ren energi. Er det ikke tid til at stille spørgsmålet om, hvor meget enkelte borgere og små protestgrupper skal kunne stoppe det store grønne flertal? Bør vi ikke se det som vores ansvar at skære igennem og bane den grønne vej? Det er en pris, vi i Moderaterne er villige til at betale. For selvom vi har mange grønne initiativer, så har vi altså endnu mere bureaukrati. Og nej, det er ikke første gang, at nogen står på den her talerstol og taler for mere afbureaukratisering. Samtlige statsminister, siden stolen var besat af Slytter, har tordnet om at gøre papirgangene kortere. Få han ville ruge ud i regeljunglen, og Thorning ville modernisere sig ud af regeltyrannet. Og jeg vil afholde mig fra gejolæske politik og smarte slogans, fordi jeg i bund og grund godt forstår, at alle de mange regler og mærkelige lovgivninger ret ofte er startet med en god idé. For der er ingen, der ønsker skyskraber i en lille villaby, så derfor så planloven skruet ret stramt sammen. Og vi vil gerne have, at vores børn får den bedst mulige undervisning, så vi har opstillet 4.000 læremål i folkeskolen. Vi vil gerne hjælpe de, der har det sværest. Unge på kanten, personer med handicap, socialt udsatte. Men vi kræver, at de lige skal kunne finde rundt i det offentlige bureaukrati med e-boks og MitID for at få den hjælp. Vi vil gerne sikre os, at vores bedsteforældre har et godt liv i ældreplejen, så i bedste mening opstiller vi en masse dokumentationskrav for en sikkerheds skyld. Men et eller andet sted, der går tilliden altså tabt. Vera på 94, hun får lige akkurat 10 minutters besøgstid af hjemmeplejen, hvor hun både får hjælp til at tage sin medicin, spise og gå på toilettet. Og toiletbesøget, det må altså kun vare 4 minutter. Kan vi være det bekendt? Jens på 63 år, der lever med sklerose og er lam fra halsen ned, han skal registrere hele sin dag til kommunen. Hvor mange sekunder tager det at få dryppet øjet? Hvor lang tid tager det at få faret en flue væk fra panden og få pudset næsen? Kan vi være det bekendt? En mand har nedsat hørelse, og derfor så har han fået bevilget en lille højtaler, så han bedre kan høre, hvad folk siger. Ret genialt lille indgreb, som han har fået bevilget privat, men som han ikke må bruge på sit arbejde på grund af kommunens regler. Kan vi være det bekendt? Torgild på 53 år har været fuldstændig blind, siden han var 21 år, og har altså 2 glasøjne. 1 eller 2 gange om året, der skal han have sin blindestok revurderet. Det er tosseri. En tossethed, som går frem, fordi vi i årevis kun har gået og luet lidt ud i lovgivningen. Trykket en tissel op, trampet lidt på et muldvarpehul og tænkt, at det måtte være godt for nu. Men muldvarpen graver videre, og tislerne springer op et nyt sted. Det vi nu skal gribe muligheden for, det er at grave hele planen op og anlægge den på ny. Og stod det til os i Moderaterne, så var det ikke bare hver enkelt plejehjem, der nu skulle have mere albuerum. Vi vil give alle borgernære velfærdsinstitutioner plads til store armbevægelser, koldbøtter og saltomortaler. Hvad nu hvis folkeskoler, gymnasier, børnehaver og plejehjem havde rettigheder, som om de var en privat institution, men ejerskabet lå hos kommunen? Det kunne give mulighed for at arbejde intelligent med løndannelse for eksempel. Egne bestyrelser med pårørende, borgere, patienter, elever og fagfolk. Og vigtigst er alt mulighed for at tænke på tværs.
I ældreplejen ville det betyde, at man kunne samle alle de faglige personer, der hver dag banker på døren hjemme hos borgeren eller på karmen i plejehjemmet, men aldrig følges ad. En slags omsorgs-SWAT-team bestående af socialt sundhedsmedarbejdere og ergoterapeuter, klar til at rykke ud. Kaffe først, så pleje. Og med det, så vil jeg gerne slutte af på et rim af Halfdan Rasmussen, for jeg føler, det er ret rammende. Vi har regler for det meste og regler for det mindste. Og vi har regler for det største og regler for det første. Og regler for det sidste, regler, der gør os triste. Gakket og tosset og super ærgerligt. Jeg håber, vi alle sammen her kan blive enige om, at det skal vi gøre noget ved. Tak for ordet. Første korte bemærkninger til fru Signe Munk, SF.